Vi tager nu det første skridt mod et mere bæredygtigt Adapt. Det gør vi for vores medarbejdere, kunder, partnerskaber og det samfund, vi er en del af. Vi tror på, at vi kan være en bedre udgave af Adapt, hvis vi tager bureauet i den mere bæredygtige retning. For os har bæredygtighed sit fundament i klimaet. Vi er helt bevidste om verdensmål, de sociale og økonomiske lag, som også spiller ind i hverdagen. Men vi tror på, at en fokuseret tilgang giver det bedste resultat. Vi føler et ansvar og vil ikke længere nøjes med at sige, at vi burde gøre noget. Kigger vi indad, så starter det med at have en sund og inkluderende arbejdsplads, hvor vi trives, løfter i flok for at gøre en forskel med de midler, vi har til rådighed. Vi vil gerne skabe en forandring, hellere i dag end om et år. Det gælder både de små ting her på kontoret, men det gælder også vores kunders digitale produkter. Vi har også stor fokus på, hvordan vi med vores erfaringer og kompetencer kan spille en rolle i forhold til vores kunders bæredygtighedsagenda. Og det er nok her, vi for alvor kan sætte et positivt aftryk. Vi tror på, at vi kan gøre en forskel. Vi kommer til at lave fejl undervejs. Det er også okay. Ved at forpligte os, så viser vi, at vi tager bæredygtighed seriøst i Adapt. Det tror vi vil bringe os langt. Vi inviterer jer til at følge med i alt fra de små initiativer til de større langsigtede aspirationer, men ikke mindst processen undervejs. Vi går helt transparent til værks uden filter for at give et indblik i, hvad det vil sige for et bureau som vores at lave en bæredygtig omstilling. Jeg håber, I vil følge med.